Her er Randi. Randi ligner på overfladen en helt normal 14-årig dreng, men bag facaden gemmer sig en ensom og trist gut. Randi har gennem hele sin skolegang været præget af mobning, trusler og voldelig adfærd. En dag fik han nok. For fanden. Lad være med at vokse hende. Gider ikke. Ej, lige hold da kæft. Ad, hvor du klamme svin. Skrid med Ad, dig. han rørte mig. Har I set hans tøj der? Fuck, han ligner ikke rigtig så, mand. Social taber. Fuck dig, Randi. Har du tabt din madpakke? Nej. Der er du nu. Hej. Her. Det er ligesom din madpakke på mig. Tak. Hej mor, det er jo fordi, vi nu godt kommer og hente mig. De andre bliver ved med at mobbe mig. Altså, jeg har bare ikke tid nu. Jeg skal til et vigtigt møde. Men Hør her. Du har selv rådt dig ud i det, okay? Jeg har ikke tid nu her. Jeg skal afsted nu. Sådan i helvede. Dit fede svin. ja, for hvor det grimt, mand. Det er fandme ærgerligt, det her. Kom her til skulder. Ja, så kommer der en mor. Nej, det er ikke færdigt.